Mette Lisby, Peter Kær og Anders Lund Madsen, Søren Østergaard og Puk Elgård tager kærlig satirisk tilbageblik på året, der gak lige om lidt. Der er du. Hør nu efter. Superradio har Danmarks bedste priser med garanti. Vi har også et kæmpe udvalg og de stærkeste mærkevarer. Se nu bare her. På vores kæmpe rentefri udsalg får du blandt andet en IBM Multimedia-PC til kun 11.949 og et Hewlett Packard digital kamera og farveprinter til kun 1991, og du kan købe uden en krone på lommen. Vi ses i Superradio. Her får du meget mere billigere. Ugebladet søndag i denne uge. Dejlig boggave med Piet Heins sjove og underfundige gruk. Sacha Dupont fortæller om at være stædig, romantisk og lidt for tyk. Og få også det store krydsordsblad. Du får det hele med Ugebladet søndag. Køb det mandag. Alle andre til jubilæum i Superbrugsen. På tirsdag holder vi nemlig åben til 22 med timetilbud. Klokken 18 for eksempel en væk- og bordtelefon til 49,95. Vindkvalitet, fordi det gælder din ferie. Bestil det nye katalog på telefon 33 48 48 00. Alle os i Jysk Sengetøjslager ønsker alle vores dejlige kunder et rigtig godt nytår. Og I skal selvfølgelig også have det nye års første og bedste tilbud. Værsgo, en Larsen dobbeltfjerret boksmadras med kraftig topmadras. Hele året sælger vi den for 2.000 kroner. I morgen halv pris 1.000 kroner. Og du kan også få en Larsen Lux springmadras til samme vanvittige pris. Men husk, tilbuddet gælder kun i morgen tirsdag, men helt til kl. 20. Godt nytår og på gensyn i Jysk Sengetøjslager til et godt tilbud. Typisk er, at folk ser deres løn og deres opsparingskonto som to helt adskilte ting. I almindelig Brandt Bank ser vi samlet på det. Med en basisordning hos os, der får du den samme gode rente af hele saldoen på både din løn og din opsparingskonto. Til gengæld forlanger vi, at der skal stå penge på begge konti, mindst 25.000 til sammen. For eksempel 5.000 på den ene og 20.000 på den anden. Almindelig Brandt Bank. Danmarks opsparings- og investeringsbank. Ring 70 13 30 13. Hvad fanden er hun? Det er sgu da ham papkassen, Hans ind for Hydrotex & Co. Og også Hans fra kontoret. Ja, ja, han skal til at køre olie ud, du. Det bliver da en farlig kæl at slippe ud på vejen. Gå ved, om det er noget, han skal. Ja, kom, rolig. Ja, han skulle have haft en på en cykel, du. Rej til venstre. Stop, stop, til højre. Hvad laver du? Tror du, manden har ejet de evner overhovedet? Nej, men lyset har han sgu da fået tændt. Ja. Vågner man ham. Se ham på vej over mod skuret der, du. Sig mig, Hans, er der overhovedet styrke i de briller der? Det kan sgu godt være, han er kendt, du. Men tankvogn, det er en saftsugt med køer. Fem forskellige par fra fem forskellige steder i landet. De er alle blevet forældre for første gang lige i starten af år 2000. Den sagde far. Vi er kun 18, men vi føler os selv, at vi er parat til det. TV2 vil følge børnene fra fødslen til de bliver voksne. En Danmarks historie fortalt fra den dag, hvor fem par fik vendt deres liv på hovedet. Det at få et barn, det betyder, at der kommer noget ind i ens liv, som er vigtigere end en selv. Følg det første år med årgang 0 fra mandag den 8. januar her på TV2.
Der vil jeg godt give dig en fidus. Det handler om børn og børneopdragelse, når en af Danmarks førende familierådgivere, Jesper Juhl, sammen med TV2's Søren Søltoft og Trine Panum Kjeldsen, går tæt på de kære, men ikke altid lige nemme små. Far, mor, børn. Onsdag kl. 20 på TV2. Strisser på Samsø er tilbage på TV2. Lars Bom, Andrea Vagn Jensen og Amalie Dollerup. Gensyn med en dansk klassiker. Strisser på Samsø. I morgen 20.50 på TV2. Med snigmordere hængende over hovedet, bogstaveligt talt, er der ikke mange udveje for Gene Hackman, hvis han skal redde sit eget og Ann Archers liv. Det går over stok og sten i den hæsblæsende thriller på et hængende hår. Efter dette gensyn med nytårsaftens tilbageblik på året, der gang.